Okay, hvad er det så, I vil? Vi vil bare gerne prøve at se, hvad der kan være i de skal gå undercover. Den der cirkel. Ham der er betjenten. Er vi ikke fanget for? Nej, ikke nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom afsted for helvede. Nej. Jeg hader det her, Jacob. Det er godt, det er godt. Så er det søster. Det er genialt. Det er altså for sådan. Det er også sådan, hvor hun siger, jeg bare aldrig børnebørn. Og han har nok sådan en kalde. Kom nu! Ja, hvor ville det være fordi, vi blev anholdt. I tør ikke alligevel, hva'? Jeg har ikke tid. Har du sådan et stop 6 uger på dit telefon? Jeg tæller. Ja, jeg har faktisk ur her. Yes. Nu, han har ryggen til for helvede. Ej. Aztec Max, hvad skal det sige? Ej, nu kommer politiet, Christina, lad være. Fuck, det var tæt på det der. Nej, ikke nu. Ikke nu. Nej, det er bare det er det bedre. Er I klar? Det er så klamt, det der. Ja, det er det klamt. Det er klamt. Jeg optager video. Nu kan I gøre det. Nej, ind og gem jer i det høje græs. Rigtige indianere der. I kan være ligesom de der 3 indianerpiger i Apache. Har I ikke set den med Tommy Sebak? Den skal du fandme se. Det er noget af det fedeste, der er på YouTube. Kom nu. Kom nu. Han har ikke opdaget noget nu, ham der. Kom nu. Han ser ingenting. Han fatter bare hat om der. Det går bare totalt ud over hans professionelle stolthed, det der. Ej, det er som Roskilde. Han fatter bare hat, han står bare og glor. Står der og udveksler telefonnummer, så han kan søge ind til at være politibetjent eller sådan. Jo, det er lige det. Lad være. De fatter bare ingenting i deres. Ej, det er godt. Fuck, man. Det står bare i sms'er. Ej, hvor er det dårligt. Nej! Fri mand! Den er god nok. Jeg skal lige slå leg den her. Den skal bare... Jeg skal lige slå leg. Det går. De der knaldskaller, de falder. Nej, den der, kig den anden. Nej, kig den anden vej, kig den anden vej. Nej. Kig den anden vej. Og de Der falder var ikke. ingenting. Helt vildt godt, det der. Ej, det er godt. Hold da kæft, det var dig, der skulle kravle ud over en eller anden altan på 4. sal over til en anden en gang. Hvor flot er det lige? Han bliver bare totalt fyret ham der, når vi sender det ind til Aztec Max-selskab. Nej, de kommer. Nu er de boostet der. Nu er de altså boostet. Og Musse er Nej, nu går han ind. Nu ser vi. Men kommer han over? Nu kommer han over. Nej. Så
Nu går lyset op for ham. Nu har han set dem. Nu har han set dem. Nu løber det. Nu løber det. Tak for godt. Hvor vanvittigt. Kæft, det ser godt ud. Total kommando-stil, det der. De er over det egen. Hold kæft, det var godt det der. Det er det bedste nummer.